Hej, det er Dan fra danjohansson.dk her. I den her video vil jeg gerne tale med dig om en helt ny COVID-19-historie, som er ved at pible op i første omgang over i det britiske medielandskab. Og jeg synes, det er værd at tage med og snakke om her i det danske, fordi hvad nu, hvis vi kommer til at se den pible op over lidt senere, så er du da i det mindste allerede advaret i god tid. Lad os prøve en gang at kigge på, hvad det er for noget, men hold på hat og briller, fordi det er simpelthen absurd det her, og det er en historie, som i min optik er en hån af dig. Det er en hån af os borgere i hele den vestlige verden. Lad os prøve at kigge en gang lidt nærmere på det. Det, der står her i den her artikel, som er fra The Mirror, og som udkom her den 7. juli, det vil sige for ganske få dage siden, der står der i overskriften her, Britter advares imod, jeg oversætter her, Britter advares imod af høfebersymptomer. I virkeligheden faktisk er en ny COVID-19-variant, og så lidt om, hvordan du kan skelne imellem de to. Alene det, at pressen her vælger at blande en så harmløs tilstand som høfeber sammen med COVID-19, bør få dig til at tænke dig op. Det er en måde implicit at afsløre, hvor stor en joke det hele er, når vi snakker COVID-19. At der reelt er tale om en sygdom, en tilstand, som er på et så lavt trusselsniveau, at det kan sammenlignes med en banal gang hyfeber. Altså allerede der er man i gang med at vise, at du har været til grin nærmest hele tiden. Og den her artikel, der tager vi det helt ud til overdrevet, for at se, om de sidste mest hardcore hjernevaskede vågner op eller ej. I tilfælde af, at det her ikke er nok, i tilfælde af, at det her ikke skubber dig ud over den sidste kant af erkendelse omkring, at du har været holdt for nar hele vejen igennem, og at covid-19 er og bliver en mediejoke, en kæmpe stor magtdemonstration i hjernevask af borgerne, i tilfælde af, at du ikke har fanget det endnu, så giver de dig en chance mere lidt længere nede, hvor alle bør være med. Det er helt nede på 1. april joke-niveauet nu. Der står hernede, As the new COVID flyt variant sweeps across the UK, blah bla bla. Det, der foregår her, det er, at der bliver fortalt, hvad den nye variant den hedder. Altså, hvad man har navngivet den nye COVID-virus-variant for. Og den kalder man simpelthen direkte for en covid flirt variant Man bruger simpelthen ordet flirt, At nu flytter vi med COVID-narrativet igen. Så man kalder simpelthen selve den her streng, den her virusstreng, for en fløjt. Man kalder det for fløjt. Det kalder man sygdommen for, den her variation for fløjt. Fløjt med covid. Hvis ikke du kan se endnu, at du bliver holdt for nar, og det her det er en hul af dig og din intelligens, så har du altså et problem, både med din forståelse af medier og mediesprog, men også med din helt almindelige sunde fornuft. Det her, det er en hån af borgerne i den vestlige verden. Det her, det er at vise dig, du er til grin. Og man viser endda, at det der foregår lige nu, de her covid-historier omkring dig, som man har forsøgt at køre op den sidste måneds tid, de er det, der står foran dit åbne ansigt. Sandheden sat øh, for alle at skue foran dig. Det er alt sammen, de her historier, er det, der står lige her, skrevet sort på hvidt foran dig, en covid fløjt. De kalder selve varianten for en covid fløjt. Med andre ord viser de dig, vi fløjter med hele covid-nartiden nu. Vi fløjter med hele øh, ideen om covid-19-historien. Sådan så de tungeste i klassen for at vide, at det er faktisk det, der foregår. Vi flytter med covid-19. ikke? Vi flytter med dig. Vi flytter lidt med ideen om alt det, som fik dig til at flippe ud i to år. Jeg håber, du kan se nu, hvor absurd det hele nogle gange er. Jeg håber, du kan se, at den her type artikler her, det er altså en måde at sige til dig, hvor dum er du? Hvor langt vil du gå? Tror du stadig på det? selvom vi skriver og sammenligner covid-19, den her nye variant, med en gang høfeber, og selvom vi direkte nede i øh, underteksten hernede, øh, der er overskriften heroppe, og så har vi underteksten hernede, det er det, man kalder manchetten, hvis vi direkte nede i manchetten også skriver covid flirt variant, altså simpelthen navngiver varianten ordet flirt. Hvis vi viser dig begge de her ting, hopper du så stadig ud af det? Det er det store, implicitte spørgsmål, som den her artikel i virkeligheden stiller dig. Men som de fleste mennesker slet, slet ikke vil reflektere over, fordi vi ikke længere har en tradition for at tænke selvstændigt i væsen. Så langt ud er det kommet. Jeg håber, du kan se, hvor absurd det er, og at der er tale her om fuldstændig åbenlys hånd af borgerne, der fuldstændig øh, taler om en fuldstændig åbenlys hånd af borgernes intelligens, og der er samtidig også tale om en implicit afsløring af, hvor stor magt medierne har over dig og har haft over dig, og en implicit, i hvert fald i mine øjne, hint med en vognstang om, du bliver hjernevasket, og du er blevet hjernevasket. Alene det, at man begynder at blande det her sammen med lidt høfeber, og endda også kalder den nye streng, virusstreng, hvor en covid fløjt midt i sommertiden, hvor der ikke rigtig er noget at skrive om, så fløder medierne lidt med det og viser deres magt over dig. Det er imponerende. Hvis du synes, den her video er vigtig, og det er den, fordi det er også et spørgsmål om at få dine medborgere afprogrammeret af den hjernevask, vi har været udsat for i mange år, og også at kunne skille i det hele taget i medier og medieindhold og medietekster fremadrettet, sådan så du måske læser to gange og er lidt mere kritisk, inden du næste gang falder på halen over min narrativ, hvis du kan se alle de her ting og se, at det er rigtig vigtigt, at borgerne får en forståelse for, hvordan medier fungerer og hvordan virkeligheden fungerer i øh, i mediematrixen, så håber jeg, at du vil være sød at dele den her video i øst og i vest og i nord og i syd. Samtidig så vil jeg også bede jer, der kan lide den her type indhold og kan se, at det er vigtigt for nationens demokratiske evne. Jeg håber, at dem er, der kan se, at det er noget, der er væsentligt for vores samtaler og for vores afkodning af virkeligheden. Alt det, jeg laver her, dem er, der kan se den kvalitet, kan se de styrker, beder jeg også om, at I vil styrke mit arbejde herover ved at støtte min kanal. Sidst men ikke mindst, så håber jeg ellers bare, at du vil have det rigtig godt og være sød at dele den her video i nord og i syd og i øst og i vest. Vi to vi snakkes ved en anden god gang i en anden god video. Ha' det godt. Hej.